Rigspolitichefen Jens Henrik Højbjerg. Deres Majestæt, kære hjemsendte, kære pårørende, tak for ordet. Det er en stor ære for mig her på flagdagen at få lejlighed til at udtale min anerkendelse og dybe respekt og takke udsendte fra Danmark i internationale missioner for den store og vigtige indsats. Og også takke jer pårørende for jeres støtte og ofre. Vi har rigtig meget at sige tak for. Danmark yder som land et meget stort bidrag til missioner i verdens mange brandpunkter, og den danske indsats gør en markant forskel i de berørte områder og mødes overalt med stor respekt. Og det er ikke mindst jeres fortjeneste, at vi kan yde denne indsats. Det er takket være jer, der idealistisk, uselvisk og modigt vælger at forlade jeres familie, hjem og trygge hverdag, for ofte med livet som indsats at drage ud til farefyldte missioner rundt omkring i verden med alt, hvad det indebærer af daglig opofrelse, afsavn og utryghed, både for jer og for jeres pårørende. Jeres indsats vidner om meget stor ansvarsfølelse over for andet og mere end det nære, om at have hjertet på rette sted og om at bevare troen på, at det nytter at kaste sine kræfter ind i kampen for en bedre verden. Det vil jeg gerne takke jer varmt for. I har min største anerkendelse af jeres indsats, og I har min aller dybeste respekt. Dansk politi har siden 1937, hvor enkelte danske politifolk var udstationeret på den fransk-spanske grænse under den spanske borgerkrig, haft politifolk udstationeret forskellige steder i verden. I nyere tid har dansk politi deltaget i det internationale fredsskabende og fredsbevarende arbejde siden 1992. De første missioner var primært på Balkan i det tidligere Jugoslavien. Siden er der sket en markant udvikling, og i øjeblikket er vi repræsenteret i missioner fordelt i Europa, Asien og Afrika. Opgaverne er mange og vidt forskellige, men består ofte i, under meget vanskelige forhold, at rådgive, vejlede og undervise i grundlæggende politifærdigheder for at udvikle et bære- og funktionsdygtigt og effektivt lokalt politi, der på sigt selv vil kunne stå for uddannelse og træning og tage mere og mere ansvar for fred, sikkerhed og orden. Og den danske indsats i missionerne gør en stor forskel i de berørte områder. Det har jeg ved selvsyn kunnet konstatere, blandt andet da jeg her i foråret besøgte vores dygtige og engagerede folk i Kosovo og fik indblik i det professionelle arbejde, de dagligt udfører. Vores værdifulde bidrag i de missioner, vi deltager i, nyder der også stor international respekt og anerkendelse overalt. Og efterspørgslen efter dygtige, professionelle danske politifolk med hjertet på rette sted og god moral er stor. Det er jeg stolt af. Men vi må aldrig glemme, at udsendelse i internationale missioner også kan have store menneskelige omkostninger. Nogle kommer hjem med frygtelige oplevelser i bagagen og dybe ar på sjælen og kan svært ved at finde sig til rette igen i en mere almindelig hverdag i Danmark, og nogle betaler desværre den højeste pris af alle og kommer ikke hjem i live. Derfor er vi nødt til løbende at spørge os selv, om det nu også er det hele værd. Demokrati med de deraf følgende frihedsrettigheder har vi næsten været vant til at tro var en selvfølge her i vores del af verden. Men vores erfaringer fra verdens mange brandpunkter viser desværre tydeligt, at demokrati, frihed og muligheder for det enkelte menneske ikke er nogen selvfølgelighed overhovedet. Og vores tro på selvfølgeligheden omkring de demokratiske værdier bliver der også sat på en alvorlig prøve i sommer, da en voldsom terrorhandling pludselig ramte regeringskvarteret i Oslo og den årlige sommerlejr for politisk engagerede unge på Utøya med tragedie, ulykker og død til følge i vores broderland Norge. Vi blev mødt med billeder af bombesprængte bygninger, desperate mennesker og et naboland i undtagelsestilstand. Men i kølvandet på disse forfærdelige hændelser oplevede vi også mennesker, der rykkede sammen i sorgen og knyttede fælles bånd og blev stærkere i troen på, at det gode skal og vil sejre. Så jo, mit svar er,
Det er det hele værd. Der er grund til at kæmpe, der er grund til at tro på, at det nytter at kaste sine kræfter ind i kampen for at fremme fredens sag, skabe international fred, sikkerhed og orden, og dermed skabe en bedre verden. Vi må kæmpe for det, vi tror på, nemlig demokrati og de rettigheder, der hører til, og vi må aldrig lade terrorister og andre udemokratiske kræfter sætte dagsordenen. Der vil være små skridt frem og indimellem tilbageslag, men det må ikke få os til at give op. Som præsident Barack Obama så rammende har sagt det, what we have already achieved, give us hope for what we can and must achieve tomorrow. Tak for ordet, og endnu en gang mange tak for jeres store indsats for en bedre verden.